Mit navn er Kirsten Top, og jeg er så heldig, at FHD har inviteret mig til at komme til jeres konference næste år i 2025 og fortælle om noget, som jeg brænder rigtig meget for, nemlig som er negativ energi og klæbesjæle, som kan sidde på klienter. Og når en klient har noget siddende på sig, altså en energi, som ikke er deres egen, så kan det påvirke både deres følelsessystem, deres tanker og faktisk også deres krop. Derfor er det vigtigt at arbejde med og få dem væk, hvis de ikke er der. Fordi uanset hvor meget I arbejder med en klient, hvis det faktisk det problem, den har, altså årsagen er en klæbesjæl, som sidder, det kan for eksempel være en tidligere misbruger, som sidder på klienten, jamen så vil misbrugeren hele tiden prøve at få klienten til at drikke igen, eller det kan også være overspisning af mad, det kan være angst, det kan være mange forskellige måder, som klæbesjælen eller den negative energi påvirker klienten på. Om det her, som vi gør sammen med klienten, altså når jeg siger gør sammen med klienten, så betyder det, at når måden vi arbejder med det på, er at vi snakker med den klæbesjæl eller energi igennem klienten, og klienten er hypnose. Så man kan sammenligne det lidt med en slags partsterapi, hvor den del, vi snakker altså med, ikke er en del af klienten, men er noget andet. Og i de fleste tilfælde, der er målet der at komme af med den, og det vil sige, i vores tilfælde, så hjælper vi den til at komme ind i lyset, der hvor den hører til. Om det her bare er klientens fantasi, det er ikke noget, vi kan hverken bevise eller modbevise. Man kan sige, at hvis der er et bevis, så er det, at klienten i hvert fald får det bedre, og det er i hvert fald for mit vedkommende det vigtigste, uanset om det er klientens fantasi eller ej. Jeg kan bare lige til sidst give et eksempel, som var en klient, jeg havde, som kom til mig, fordi han havde haft mareridt 2-3 gange om ugen i cirka 10 år. Og det var omtrent det samme mareridt. Han husker ikke så mange detaljer, enten at det var som om han blev dræbt, og han vågnede der sådan med fuldstændig panikanfald. Han har også været til psykolog, og det havde ikke rigtig hjulpet noget. Jeg heller ikke rigtig kunne finde ud af at sætte en diagnose på ham. Men han var selvfølgelig træt af det, fordi han gruede sig for, at han skulle lægge sig om aftenen for at sove. Og det var selvfølgelig ubehageligt at vågne totalt stresset. Vi er allerede første session, så kom vi i kontakt med en klæbesjæl, som vi der hjalp over i lyset, og da den var væk, så holdt hans mareridt op, og han har ikke haft det siden. Så at gå fra mareridt 2-3 gange om ugen i 10 år, til at det pludselig er væk, det var en kæmpe lettelse for ham. Så det var bare et enkelt eksempel der, hvor det var en meget let situation. Det kan også være meget mere kompliceret, men det skal jeg snakke masser om, når vi mødes, og jeg håber også, at vi får tid til en demonstration, hvis der er nogen, som tænker, at de har noget siddende på sig, eller vi kan også hjælpe nogen på afstand. Men det får vi se, hvad som sker. Jeg glæder mig i hvert fald til at se jer alle sammen.